Hvordan har du 24 kills i første runde? Det er vanvittigt første alder, jo. Pedersen! Hvor er du vild. No! Det der flick, bro. Bro, jeg kan sige. Nej, Det der flick. Oh my god, Pedersen. Oh my god. What an ace! What an ace! Oh, what an ace! Ej, sæt jer ned. Sæt jer ned. Ej, Jeg så ude, dummer. jamen han... Åh, men det er så... Oh my god, Pedersen. Oh my god. Yes, se ting. Det er en flick. Hold om. Pedersen! No! What an ace! What an ace! Oh, what an ace! Nej, hvad? Ej! Jeg er helt ude på cave. Kom short. En close også. Der, over der. Ej, hvor er det stort. Hold fast i Panhygger.